Hej igen. Ja, det var bare det. Så spiller vi igen. Hvad spiller vi? Vi spiller CT for sidste gang spil PT. Lad mig være CT, tak. Den er bare fed. Hold nu kæft, han er stadigvæk med. Hold kæft, det er blevet danske, jeg... Sorry for helvede. Nå, der er ham, der sagde, hvad var det han sagde? Hold nu kæft, så sagde han den på svensk. Ja, det var et eller andet, han sagde, jeg kan ikke huske, hvad jeg sagde. Jeg ved ikke, hvad du sagde. Nej, men vi sagde det begge to. Hvad sagde vi? Jævla. Jeg kan ikke huske det nu. Jævla. Æbler. Det er havdoms æbler. Det er Adams æbler. Bare, hvor står han ind, når det er ham der? Bare dig. Godt. Gå. Fatter du ikke, når man siger gå for helvede, DK? Så sagt med mig. For helvede, gå for helvede. Deploying flashbang. Rush. Spray! Lige meget. Smoke. Så skal enten det gik hjerte eller bede ramme. Skal han? For helvede. Det er med snipers. Det er det, du får det lov til at slippe fra alt der. Dø for helvede. Skal dø? Ja. Okay, så. Fuck, BLA. Vent nu. Der er en, der hedder ham der snipers der, han er... Ham der good DK snipers der, han bliver ved med at spamme med det der bøtte shit, fuck. Hvor kender jeg dig egentlig fra? Stop det! Der er satan knægt. Nu spammer han mig med det. Defusing the bomb. Ja? Fuck, han spammer til sådan noget. Move it, son. Throwing smoke. For helvede tekst, så du har en skid tilbage. Ja. Nå, ja. Jeg skal ud og æde. Noget sushi. Det er sygt, mand. Noget sushi, noget rå fisk. Du æder hele tiden, mand. Nej, jeg skal ikke ud i byen. Det kan ikke mene det der. Nå, men det er ikke. Drift, gå. Kom her.
Og vi ses YouTube, for yeah, jeg skal spise. Ha' en god dag. Peace, like, subscribe, hvis I kunne lide det. Vi ses.